opfundet af Leibniz i 1677. Leibniz brugte blandt andet integration til at bestemme arealer, og det gør man simpelthen ved, at man finder stamfunktionen til en koordinat funktion i kontinuitetsintervallet. Desuden så er integration den modsatte af differentiation, så man kan altså sige, at hvis vi har funktionen f af x, så vil den differentieret, så vi alle ved f mærke af x, være det samme som, at man siger, at vi har, man kalder det store f af x, og det vil så differentieret, som det ses der, give f af x. Okay, så som sagt, integration er den modsatte af differentiation, og man er derfor nødt til at kunne sine differentialregneregler. Man skelner mellem to former for integration, nemlig integration af bestemt og ubestemt. Vi begynder med ubestemt integration, det er ligesom det, man bygger videre på for at forstå bestemt integration. Det er bestemt integration, som man skal bruge senere hen for at kunne bestemme arealer under grafer. For at forstå, at integration er det modsatte differentiation, kan man tage tilfældet. Vi har funktionen f af x er lige med x i anden plus 1. Jamen så vil det differentieret give, vi skriver lige her for ikke at misforstå noget, f mærke af x er lige med 2x. Okay, hvis vi så har sagt, som sagt, at integration er den modsatte differentiation, så kan vi jo prøve at integrere den funktion, så vi siger f af x er lige med 2x. Det må jo så nødvendigvis gå tilbage og skulle give store f af x er lige med x i anden. Men det vi så kan se nu, det er, at der pludselig går en konstant tabt. Så for at finde alle mulige løsninger til den her funktion, altså alle mulige stamfunktioner, så plusser man en konstant. Jeps. For at skrive det her helt korrekt op, så siger man faktisk, at man laver sådan en fin tegn her, at stamfunktionen til store f af x, det er det samme som, skriver man det sådan her, hvor det der, det er et udtrykket summertegn, det her er integranten, og dx viser, at der integreres med hensyn til x. Det er altså x, man gerne vil have integreret. Nu har Amanda fortalt om noget af det grundlæggende. Hun har blandt andet omtalt ubestemte integraler. Så skal vi til at snakke om bestemte integraler, som man benytter, hvis man vil finde arealet under en graf. Hvis vi nu har et koordinatsystem her, og så har vi en eller anden funktion f, som kan afbildes med en graf. Det kan godt være lidt mere varieret. Sådan der. Og så har vi nogle grænser. For eksempel så, hvis vi siger a, den er herinde, helt herinde. Det vil sige oven i y-aksen. Og så har vi en øvre grænse b, som går herhen til. Så vil vi så finde arealet under kurven, eller under grafen. Og det gør man ved at integrere funktionen f. Det vil sige, hvis du skal finde arealet, så tager du store f af b minus store f af a. Og på den måde kan man så udregne arealet under grafen, det vil sige det her. Og jeg skal lige huske at understrege, at man kan kun integrere funktioner, der er kontinuerte, det vil sige sammenhængende i et bestemt interval. Så grafen for funktionen, den skulle gerne gå sådan der for eksempel, men den må ikke være afbrudt sådan der. Men nu vil Amanda fortælle lidt mere om det faktisk.
Det er nemlig rigtig vildt. Fordi rent praktisk, så kan man jo ikke bare sådan, jo det kan man godt. Selve princippet er jo som sagt, at man tager integral til b, så det store f af b, minus store f af a. Og det er faktisk det samme som at sige, at man sætter grænseværdier på, som man siger, at det er altså intervallet a til b, at man skal integrere funktionen f af x til x. Det kan man så samtidig skrive som, at man har den integrerede funktion, altså store f af x, og det er som sagt stadigvæk intervallet a til b. Yes. Jeg skal vise et eksempel nu på, hvordan man integrerer et ubestemt integral. Hvis vi nu har en funktion, som hedder f af x, er lige x i anden plus 3x i tredje plus x plus 1. Sådan. Så skal vi så udregne store f af x. Og det er sådan nu, vi skal til at gøre brug af de der regler derovre. Så vi skal udregne integraler af ovenstående. Det skriver jeg lige. Integraler af x i anden plus 3x i tredje plus x plus 1. Det er det, der vi skal udregne. Husk det er x. Hvad? Det er x efter 1. Det er rigtigt. Det var godt, du lige mindte mig om det. Man skal altid skrive dx. Det betyder, at man integrerer med hensyn til x. Så bruger vi så vores regel deroppe. Og det første vi har, det er noget, der hedder x i anden. Så vi kan så se, at det bliver en tredjedel x i tredje plus, så har vi 3x i tredje. Det bliver så 3 fjerdedel x i fjerde plus, så har vi x, og det giver jo x integreret, det giver en halv x i anden, en halv x i anden, og så har vi plus en konstant, når man differentierer en x, så giver det 1, og her er det omvendt, så det vil sige, at det giver x, og så skal vi altid huske at plus k på, for at understrege, eller for at vise, at vi har fundet samtlige løsninger. Så den her funktion integreret giver det der nu. Okay, Emil han vist, hvordan man løser et ubestemt integral, og jeg vil nu prøve at vise et bestemt integral. Vi har i koordinatsystemet funktionen f, som er kontinuer i intervallet 1 til 2. Og vi vælger at kalde for f for x i anden plus 1. Det vil jeg så til at starte med på at integrere. Så startfunktionen den er stor f af x er lige med, så er det intervallet 1 til 2, og det er så som sagt x i anden plus 1 dx, altså med hensyn til x. Det vil sige, at vi nu har og vi kigger så først her, x i anden, det kan vi se herovre, det må være en tredjedel x i tredje, og konstanten 1 hernede, den vil så bare give x. Ja, og så skal vi så selvfølgelig huske at plusse vores konstant.
Det vil sige, at vi nu har regnestykket. Vi sætter vores 1 og 2 værdier ind, altså grænseværdierne ind, og vi har nu regnestykket en tredjedel først. 2 i tredje plus 2 plus k minus en tredjedel 1 i tredje plus 1 plus k. Og forkortet vil det så give 10 tredjedel, og det vil altså være lige med under funktionen f, eller grafen f, i intervallet 1-2. Okay, og nu skal vi så bevise de her regneregler. Ved de to første, der bruger vi integrationsprøven, og så differentierer vi højre side af lighedstegnet. Og ved den nederste, der sætter vi en konstant k udenfor, den sætter vi uden for integraltegnet. Men ja, det første vi gør, det er at skrue det her op. Der. Nu har jeg skrevet det første, vi har op, og det er, som sagt, det er differentierende. Så kommer der så til at stå, så spiller vi det op, og der kommer til at stå x, dx. Forskellen her, det er så, at vi sætter parentes rundt om det her, og tilsvarende x. Og så lige mærke der. Og så ser vi så, at der var en lille integraltegn. Sådan. Og så ser vi så, at de ophæver hinanden. Mærket her og integraltegnet, fordi de, som vi sagde i introduktion, er modsat. Det er de modsatte af hinanden. Så vi ender rent faktisk bare med at få integranten, det vil sige f af x plus g af x, vores oprindelige funktioner. Det er fuldstændig tilsvarende for den her, der trækker jeg sådan set bare fra, i stedet for at lægge sammen. Så det har jeg ikke tænkt mig at vise. Vi mangler at bevise den sidste regneregel, og der bruger vi også integrationsprøven. Vi har k, som er en konstant, og så gange integralet af f af x dx, parentes mærke. Og så sætter vi simpelthen bare den her k udenfor, så det kommer til at stå k gange integralet af f af x dx. Og så differentialtegn der. Og så kan vi så se, at igen så ophæver differentialtegnet og integraltegnet hinanden. Så det vi ender ud med, der står, det er simpelthen k gange f af x. Og dermed, i og med at de her to går efter fuldstændig samme princip, og jeg har vist den der, jamen så har vi bevist alle de her regneregler. Udover de regneregler, der står her, så kan man desuden løse de simpleste sammensatte funktioner ved hjælp af henholdsvis delvis integration og integration ved hjælp af substitution. Og det vil vi rigtig gerne gennemgå nu. Okay, for at forklare vores integration ved hjælp af substitution har vi her et eksempel på
en funktion, vi gerne vil integrere. Og vi ser her, at vi har en indre funktion, vi kan kalde for g af x er lige med 2x plus 5, og en ydre funktion, som vi kan kalde for f af t, hvor det er kvadratroden til t, og t det beskriver så vores indre funktion 2x plus 5. Princippet er altså, at man har en funktion f, hvor g er inde i, som så ser ud som følgende. Det vi så gør, det er, at vi kan regne ud, at stjernefunktionen til f af t, altså det store f af t, den må være 2/3 t kvadratroden til t, og det for at konkludere det, der bruger vi vores integrationsregneregler, som vi har skrevet op tidligere. Og vi kan så regne ud, at t differentieret, det må være det samme som dt dx, som er det samme som 2. Og dx, det vil man så kunne beskrive som en halv dt. Det indsætter vi så, hvor vi har den oprindelige integral her. Så indsætter vi t, og det x, det udskifter vi med en halv dt. Og så integrerer vi ellers, hvor vi som sagt får, at startfunktionen til f, det er 2/3 t kvadratroden t. Derudover så sætter vi en halv, det sætter vi ude for integraltegnet her, for at gøre det simplere. Det kan vi så bare gange ud som sagt ved at indsætte vores indre funktion g herovre og bytte ud med t, og vi får dermed resultatet. Okay. Den sidste måde, vi skal integrere på, som jeg skal omtale, det er delvis integration, som kan benyttes til at, hvis man skal integrere for eksempel 2 funktioner i samme udtryk. Og så vil jeg gerne vise en sætning her, som hedder, at hvis f og g er differentiable funktioner, det vil sige, at hvis de er kontinuerte i et bestemt interval, og store g er stammefunktionen, altså hvis store g er stammefunktionen til g, så gælder følgende sætning, eller gælder følgende udtryk. Integralet af f gange g, altså vores 2 funktioner, er lige f gange store g, det vil sige vores stamfunktion, gange integralet af f gange g. Den her den er så f differentieret. Det er sætningen, som står her. Og den vil jeg så bevise ved at integrere. Jeg vil integrere den her side herovre. Nej, differentiere den her side, undskyld. Og det skulle så gerne give det herovre. Og når vi differentierer den, så gør man det altid på begge sider, og derfor så kan vi så fjerne integraltegnet bagefter. Så det vil jeg give mig kaste med nu. Så vi skal lige definitionen ud her. Så jeg forsøger at omskrive på det. Hvis vi nu har f gange g gange integralet af f gange g, og så med hele molevitten differentieret, så kan vi skrive om på det hernede. Så vi skriver f gange g, og det var så store g, g, og så som jeg sagde, differentiere det, og så træk integralet af f gange g, det vil jeg så trække fra, og det er så det samme, at det differentierer vi også, så vi sætter lige en parentes rundt om. Så smutter jeg lige herover.
Og nu kan vi så se, at det her det kommer til at give f gange g plus f gange g, hvor det så er mærket der og mærket her. Minus f mærke minus f mærke r gange g. Så nu er jeg i gang med at differentiere højre siden, som vi havde før. Hvis du skulle være i tvivl. Så det vi ender ud med, nu har jeg differentieret højre siden, så det vi ender ud med, det er, at der står f gange g er lig f gange g. Jeg mangler så lige et mærke her. Og fordi at mærket og det, at det er en stamfunktion differentieret, det giver bare funktionen selv. Så derfor så kan vi lige så godt skrive lille g herover. Og fordi vi nu har fået det samme på begge sider af lighedstegnet, så er det bevist. Det er også set vores projekt.